Jeg sidder hernede ved Viborg-bænken hos assistenttræner Susanne Munk Vilbæk. Og Susanne, som tidligere keeper, så prøv lige at forklare, hvad det er, Rikke Poulsen, hun gør så godt i den her kamp. Jamen, hun finder jo en smadret god position, og hun står det rigtige sted på både skuddene, der kommer langt ud fra banen, og dem, der kommer ind over. Har vi et forsvar, der kæmper rigtig godt for lige at få lagt et passende pres. Så lige nu, der passer det pres, der bliver lagt på skytterne, det passer rigtig godt, så hun kan nå at tage sin placering. Det er super godt. Jeg vil sige, også en svær bold for Mia Gustafsson. Både af Nord- og Sønderjylland er præsenteret i ligaen næste år. Aalborg EH direkte oprykker fra 1. division. Og vigtig redning fra Rikke Poulsen. Se håndbold på TV2 Sport og Sport TV2.dk.